Jeg skal vise følgende sætning. At i en retvinklet trekant er det gældende, at cosinus til en vinkel bestemmes ved, at cosinus v er lig med hovedliggende katete divideret med hypotenusen, og sinus til en vinkel findes ved modstående katete divideret med hypotenusen. For at bevise det, skal vi indsætte en enhedscirkel i koordinatsystemet. Enhedscirklen kendetegnes ved, at den har centrum 0,0 og har en radius på 1. Den indsætter vi så en trekant og en vinkel. Trekanten har spids i 0,0. Venstre ben skærer enhedscirklen her. Det punkt hedder retningspunktet. Og andet ligger op ad x-aksen. Trekanten, så går vi ned her, der hvor den rammer x-aksen, indsætter vinkel. Den er ret, fordi den er en lodret. Rammer en vandret rammer en lodret, så bliver den ret vinkel. Og det her linjestykke, vi tager udgangspunkt i den her vinkel her, det er vinkel A. Vi har så et linjestykke her, den kalder vi cosinus til A, fordi vi ved, at cosinus er altid x-aksen, og det er til vinkel A. Så her har vi y-aksen, som er sinus til A, fordi sinus er altså y-aksen, og til A, vinkel A, kalder vi den så. Og så har vi en trekant. Vi indsætter så endnu en trekant. Større trekant. Det eneste vi ved om den er, at den også har en lodret. Lodret rammer en vandret. Så den er også retvinkel. Og så ved vi, at den har vinkel A til fælles med den mindre trekant. Og så kan vi så konkludere, at hvis den har vinkel A til fælles med en anden trekant, så er alle vinklerne altså ens. Vi kalder den her vinkel her, det er det A. Den rette vinkel kalder vi R. Den sidste vinkel kalder vi B. Vinklen herover kalder vi B. Den her kalder vi C. Så har vi to ensvinklede trekanter. Vi ved, at to ensvinklede trekanter har et forhold. Det forhold går ud på, at linjestykket A til R har et forhold til linjestykket A til C, som er det samme som at linjestykket A til P har et forhold til linjestykket A til B, og at det er det samme som, det er lige med, at linjestykket P til R har et forhold til linjestykket B til C. Så giver vi lige dem lidt nemmere navne, de her linjestykker. Vi tager A til R, som er linjestykket A her, som jo også hed cosinus til vinkel A, så den kalder vi cos A. Og linjestykket A til P, det var det her linjestykke, og det skar jo enhedscirklen, og vi ved, at enhedscirklens radius er 1, så derfor kan vi så sige, at vi ved, at den er 1. Og så har vi linjestykket P til R. P til R, som jo er y, så det må være sinus A. B til C. Og så giver vi også de nederste linjestykker nogle nemmere navn. Cosinus A. A til C
kan vi jo kalde lille b, fordi den ligger over for vinkel b, så kan vi den lille b. Og 1 og linjestykket a til b ligger over for vinkel c, så det kan vi lille c. Det er også hypotenusen, for hypotenusen ligger altid over for den rette vinkel i en trekant. Og så sinus a b til c, som er det samme som sinus b til c, som ligger over for vinkel a, så den kan vi kalde lille a. Så for at bevise en af de her to sætninger heroppe, eller en af de to formler heroppe, så tager vi udgangspunkt i en vilkårlig del af det her. Og vi kan starte med at bevise sinus, som var sinus til vinkel v med vinkel a er lige med en modstanderkateter divideret med hypotenusen. Så siger vi her, der, så siger vi, for at isolere sinus a, skal vi gange med a begge sider, så der kommer til at stå sin a er lige med a, 1 det bliver a med c. Og så kan vi også sige, at a, hvad var det? Det var a var den side her, som ligger over for den vinkel, vi tager udgangspunkt i, som er vinkel a, og det er den modstående kateter. Og vinkel c, hvad var det? Den lå over for vinkel c, så derfor er den hypotenusen. Og så har vi bevist, at sinus a er lige med modstående kateter divideret med hypotenusen. Så skal vi bevise cosinus. Så tager vi udgangspunkt i den anden del her. Og så bruger vi samme fremgangsmåde. Vi siger cosinus a. For at isolere cosinus skal vi gange med b på begge sider. Og så kommer til at stå cosinus a er lige med b med 1. Det bliver b, som er c. Og hvad var b? B var linjestykket her, og når vi tager udgangspunkt i a, så er det jo den hosliggende, fordi den ligger over for den modstående, den ligger over for c og hypotenusen, så den sidste der er tilbage, det må så være den hosliggende, og det er også den, der er tættest på. Så det bliver hosliggende. Og c, hvad var det? Det var det linjestykke af hypotenusen. Og så har vi bevist den sætning, vi vil bevise. Sinus a er lige med den modstående kateter divideret med hypotenusen, og cosinus til a er lige med den hosliggende kateter divideret med hypotenusen. Bum. Så skal vi vise tangens. Tangens havde formen tang til v er lige med sinus b divideret med cosinus til v. Som jo egentlig er sinus til v var jo den modstående kateter divideret med hypotenusen, så der står modstående kat divideret med hypotenusen divideret med cosinus til v, det var fed rygstil, som var den hosliggende kateter divideret med hypotenusen. Så der står
står egentlig modstående. Ja. Modstående. Hypotenusen. Divideret med hosliggende kat divideret med hypotenusen. Når man gang med brygger, når man dividerer med brygger, så skal man egentlig bare tage den sidste og vende den om. Så der kommer til at stå modstående kat divideret med hyp divideret med hyp med hosliggende. Og så kan vi så sige, at der er hyp begge steder, så den går ud. Og så står der til sidst modstående katete med hosliggende katete. Og det var jo det, vi skulle vise. Lige med tangens til V.